Så håber jeg, I alle sammen, I skal lige have tændt jeres mikrofon og jeres video igen, eller jeres kamera. Hvad var det? Hvordan ser det ud, Lone? Kan du få den til at virke? Det prøver jeg lige. Stefan, kan du dele dine, eller hvordan? Det er det, jeg ikke kan. Jeg ved ikke, hvorfor min Teams ikke kan dele. Det er derfor, jeg lige sendte den til dig og eller Lone, som måske havde mulighed for det. Men ellers så har du mulighed for at dele den, hvis det er? Jeg er i fuld sving, skal jeg se, om jeg kan få det til at virke. Okay. Tak. Kommer jeg til. Og jeg ved ikke, om vil du starte direkte, Stefan, eller dig der på, Lone, først? Jeg har ikke taget lige noget på først, var meningen. Jeg deler lige. Jeg kan ikke se dit værd, når du Lone. Jeg er klar til at dele din, Stefan, når du skal på. Den, der står til venstre. Altså håndsætten. Ja, det er deroppe, jeg skal se. Så den er lidt kraftigere end det andet. Bjarne, jeg tror, du skal lukke din mikrofon. Men Morten, kan du se mine slides, eller hvad? Det kan jeg sagtens. Du skal bare lige maksimere dem. Er det på nu? Jeg tror, han tænker sig om lige nu. Jeg kan godt se din slide her, hvis det er. Ja, men jeg har sådan en, hvor jeg kan se hendes PowerPoint. Prøv lige at trykke på. Jeg prøver lige en gang til. Den kører ikke endnu, Lone. Nu ser der noget. Nej. Hej. Ja. Skal jeg afslutte igen? Du kan ikke se det. Nej, ved du hvad, Lone, lad mig lige... Kan du vise dem? Ellers så taler jeg bare uden slides. I am on my way. Så kommer de på. Det. Sådan der. Så kommer den. Så får det. Det er godt, vi har dig, Morten. Ja. I kan godt se det ud nu, ikke? Men Lone og Henrik, det er jo jer, der har eventet, så ordet er jeres. Yes. Jamen, vi starter ligger ud så. Jamen tak, og tak for de så mange, har tjekket ind på mødet. Et jo super spændende emne, bestyrelsesrekruttering, hvor man jo altid spørger sig selv, om man får de rigtige mennesker med ombord i valg af bestyrelsesmedlemmer. Så derfor er det også rigtig dejligt, hvis du går til næste slide, Morten. At vi har mulighed for at få forhåbentlig nogle nye indspark på, hvordan man kan tilgå det her med at få valgt nogle kandidater til bestyrelsen, som kan være med til at sørge for, at vi får de rigtige mennesker med ombord, og vi også skaber den kvalitet for bestyrelse, som vi jo gerne vil have. Så Stefan er med os i dag for Tuesday, og derefter så har Henrik fra vores kreds jo haft fornøjelsen af at være med i sådan et matchmaking arrangement, så det vil han også dele lidt input på. Og så tænker vi slutter af med lidt perspektiver og samarbejdsmuligheder ved nogle fælles drøftelser. Men hvis jeg nu lige skulle sætte dagsordenen fra vores seneste bestyrelsesundersøgelse, hvis du tager næste slide, så har vi jo endnu en gang kunne konstatere, at den primære rekrutteringskilde af bestyrelseskandidater jo er via netværket. 61% er rekrutteret den vej rundt, og det er ret stabilt, hvor meget der er rekrutteret via åbne opslag og professionel rekruttering, nemlig 12%. Det der med omsætning, som plejer at være en stor forskel på, hvordan man agerer som bestyrelse og ejer omkring sådan nogle bestyrelser,
det er ikke så dominerende, når vi kigger på, hvordan man rekrutterer. Det er faktisk langt mere dominerende, hvordan hvilken ejerform man har. Der er langt mindre professionel rekruttering via netværket i børsnoterede eller fonds- og kapitalselskaber. Og så kan man jo spørge sig selv, nu siger vi så meget, at der skal være professionel rekruttering. Hvad betyder det så for kvaliteten i rekrutteringen, og hvad betyder det for den værdi, vi skaber? Og er det helt taget en professionel rekruttering i forhold til, hvilken aktør, der rekrutterer, eller er det helt taget mere processen, man skal kigge ind i? Det er jo nogle af de ting, vi håber, vi kan få noget indspark på for Tuesday, som jo har haft en anden tilgang til det. Ja, jeg tænker, det var mine indledende ord. Jeg glæder mig virkelig til at høre noget mere om, hvordan I har tilgået det her med rekruttering. Jamen, tusind tak, og tak for, at vi har fået mulighed for at give vores perspektiv på det her. Så jeg har ganske kort nogle få slides med, lige for at give en introduktion til Tuesday, til de af jer, som ikke kender Tuesday. Det er der nok de fleste af jer, der ikke gør, men der er også nogen, der gør det. Et næste slide til det viser lidt, hvorfor at vi er gået i gang med det her. Tuesday er egentlig skabt på et initiativ af Tue Mantoni. De af jer, som ikke kender Tue, så har han arbejdet med små og mellemstore virksomheder i en lang årrække. Han har for en del år siden været direktør i Triumph Motorcycles i England, kom hjem og blev direktør i Bang & Olufsen, og siden han stoppede der, har han blandt andet også været formand i Vækstfonden, men det han har brugt mest tid på, det har at være investor og bestyrelsesmedlem og bestyrelsesleder i en række små og mellemstore virksomheder. Og i takt med, at han har været det, så har han mødt en masse virksomheder ved at holde det, han kalder små bestyrelsesworkshop for dem rundt omkring i Danmark. Og det gav ham egentlig anledning til at tænke over, hvordan kan man skabe mere værdi i de her selskaber, blandt andet ved at styrke deres bestyrelser. Så det er egentlig grunden til, at Tuesdays fundament blev lagt, og hele visionen for Tuesday, det er meget simpelt. Det er at skabe værdi for samfundet ved at identificere de virksomheder, som har en ambition om vækst og værdiskabelse ved at gøre det på det øverste ledelseslag, altså i bestyrelsen. Og hvis I har nogle spørgsmål til det, jeg nu siger nu her, må I endelig byde ind. Du må gerne tage en næste slide. Vi kommer også tilbage til i præsentationen, at vi rent faktisk bruger en masse af jeres gode data, også når vi er ude og tale om bestyrelser og bestyrelsesarbejde. Et af de tal, som I sikkert også kender, det er, at og en af årsagerne til, at vi også arbejder med det her, det er, at, og det ved I også, at der er rigtig, rigtig mange virksomheder i det her segment, som ikke har en bestyrelse. Som I også selv nævnte indledningsvis, så dem, der har en bestyrelse, de rekrutterer dem via deres egne netværk, og så er der rigtig mange af dem, der oplever, at de her bestyrelser ikke rigtig giver dem værdi. Og det er der en masse gode grunde til, og jeg var også med til jeres webinar her til jeres introduktion til jeres nyeste rapport. Og det er jo ikke noget, vi behøver at gå i detaljer med nu, men der er rigtig mange årsager til det, og det er også noget af det, vi arbejder med både på vores workshops, men også i match, som vi kommer tilbage til. Bare for at sætte scenen til en af årsagerne til, hvorfor vi arbejder med det her. For det er en udfordring. Du må godt tage den videre. Så det vi har gjort, og det vi startede med at gøre tilbage i januar 2025, det var, at vi prøvede at skabe en viden og en inspiration, ikke fra os selv, men fra de virksomheder, som er SMV'erne, og prøve at se, hvordan kan vi give input fra nogle af de virksomheder, som rent faktisk er lykkedes med at både skabe vækst, men også at skabe nogle bestyrelser, som virker. Og det gjorde vi i første omgang i et samarbejde sammen med Deloitte, hvor vi i januar 2025 udgav den første i en podcastserie, som vi kalder Fremtidens Fyrtårne.
som nu bliver udgivet hver måned, og som er en super vellyttet podcast, og som mange lytter heldigvis meget trofast til. Og på siden af det, så laver vi nyhedsbreve, debatindlæg, og så laver vi jo også workshops, hvor vi kommer ind på, hvordan kan man lave effektivt og værdiskabende bestyrelsesarbejde i SMV-segmentet. Det sidste, vi så har lavet et samarbejde med, det er sammen med Nykredit, hvor vi har lavet endnu en podcast-serie, som kalder Danmarks Drivkraft, som er mere mindre virksomheder, Nykredits kunder, som vi interviewer omkring de udfordringer, de problemer, de står med i dag på en masse områder, geopolitik, AI, vækst i Europa, usikkerhed, og tager et konkret emne og prøver at se, hvordan har de gjort det, og hvad kan de lære til andre virksomheder omkring nogle af de ting, som de står med. Så det er den måde, vi prøver ligesom at brede noget kendskab til det her bestyrelsesarbejde ud på en mere bred måde, men måske også en mere inspirerende måde. Så har Tue sammen med en fyr, som hedder Lars Bo Hansen, også skrevet en bog, som hedder Bestyrelseseffekten, som vi også udleverer på vores workshops, men som handler om, hvordan kan man lave effektivt og værdiskabende bestyrelsesarbejde i det her SMV-segment meget, meget konkret. Så det er egentlig det community, vi prøver at bygge op, og det gør vi stille og roligt, og i dag der har vi lige omkring 1500, der modtager vores nyhedsbrev hver måned. Nogle gange lidt typier, og så har vi omkring en små 6-2700, som følger os på LinkedIn. Så det er den måde, vi prøver at stille og roligt at skabe et community omkring det. Ja. En af de ting, som sagt, som vi laver, det er, at vi laver de her bestyrelsesworkshops, og det er noget, Tue har lavet de sidste 8 år. Startede med at lave det sammen med et netværk nede på Sydsjælland, hvor han mødte en masse af de her SMV'er, hvor der har kørt cirka 300 deltagere igennem. I Tuesday-regi har vi holdt dem ude på Skovsode Hotel, og nu er vi i samarbejde med Nykredit begyndt at holde dem på deres lokationer, primært fordi vi kan komme rundt i landet og møde nogle af de virksomheder, som vi ikke møder, når vi er i København. Yes. Der er nogle af jer, der har været på vores workshop. Jeg ved, Marlene har været der. Henrik, jeg tror ikke, du har deltaget, vel? Du har kommet med til match. Ja. Det vi prøver på i modsætning til, jeg vil ikke sige modsætning, men det som vi prøver på virkelig, det er at gøre det meget, meget praktisk. Og komme med nogle konkrete cases, komme med nogle eksempler på, hvordan kan man virkelig skabe noget værdi for de her ejerledere, for de her virksomheder. Det er ikke særlig governance-tungt, det er baseret på cases, det er baseret på egne erfaringer, og så også rigtig meget på de mennesker, som er i rummet, det vil sige skabe et fortroligt rum, hvor man kan dele input og erfaringer med hinanden. Stefan, må jeg lige spørge dig, hvornår har du afviklet de her? Undskyld? Er det noget, I afvikler løbende, eller noget, I lige begyndt på, eller hvad? Det er noget, vi har gjort, siden vi startede Tuesday op, og nu holder vi dem cirka en gang om måneden. Aha. Nu afholder vi rundt omkring i landet. Det næste, vi afholder, det er den 21. maj i Odense. Så afholder vi den 26. maj i Aarhus, og så igen den 16. juni i Aalborg, og så den 22. juni i København. Og grund til, jeg lige afbryder og spørger, det er fordi, det er en af mine medarbejdere, der står der. Så jeg undrede mig lige et kort sekund over, hvordan han var kommet ind på sådan en spændende event. Så jeg blev lidt nysgerrig på, hvad det handlede om. Ja, altså vi har fået tilladelse til at vise billederne, så det... Ja, det er helt okay. Det er helt okay. Det er godt. Og jeg skal også lige spørge dig, Stefan, når du laver præsentationen her, vil du have spørgsmål efterfølgende, vil du helst have dem undervejs? Jeg vil meget gerne have dem undervejs. Okay, så afbryder vi bare, hvis... Ja. Endelig. Så hvis der er nogle spørgsmål, må I endelig sige til.
det var det næste billede, du vil have. Yes. Og ganske kort, også når vi afholder de her workshops, så bruger vi både underbyggerne med både erfaringer, men faktisk også en masse data, og også insights fra boardpartner. En af dem, som du også startede med, Lone, det var jo, hvordan rekrutterer man. Og jeg skal se, at de tal, det er ikke blevet anderledes fra, jeg tror, den vi kigger på, det var 2024. Så det er jo også nogle af de ting, vi prøver at i rammesætte og prøve at tale om, hvordan ser det ud derude, hvordan er dynamikken i de danske bestyrelser, hvor rekrutterer man fra, og hvad for nogle udfordringer ser vi, der er i de her bestyrelsessammenhænge, og det er jo så det, vi prøver at arbejde med. Så til det mest spændende, og derfor vi er her i dag, og grunden til, at Tuesday egentlig også blev initieret i første omgang, det var for at lave for at lave Tuesday Match. Simpelthen for at prøve at bryde op omkring, at rigtig mange, er det 88%, der ikke bliver rekrutteret via opslag og deslignende. Og mange virksomheder har jo ikke de her netværk, de har jo ikke de her muligheder for at gå ud og se, hvordan kan man få de mest optimale bestyrelsespersoner ind i deres bestyrelser. Så derfor så startede vi Tuesday Match i samarbejde med Nykredit, hvor vi i en struktureret proces har et meget kurateret forløb, hvor vi går ud og samler virksomheder, samler kandidater, og i den proces matcher dem op og har en hypotese om, at de her personer, de her virksomheder, vil kunne i et fysisk møde kunne møde hinanden og forhåbentlig skabe noget sød musik. Så måden vi gør det på, du må godt gå videre, det har været, at vi har sidste gang vi holdt vores match, der havde vi 12 virksomheder, vi havde 15 kandidater, og den måde vi gør det på, det er, at de 12 virksomheder, de møder 5 kandidater, og de 15 kandidater, de møder 4 virksomheder. På den måde har vi 60 møder. Ud af de 60 møder, som vi afholder på 3 timer, der rater de så hinanden efter hvert møde. Og det vil sige, at man ved ikke, når man går ud og møde, om der har været et match. Det vi gør rigtig meget ud af, det er ikke, om man synes, at personen eller virksomheden har været en fed virksomhed eller en cool person, men meget ned på jorden gå ind og siger, er der her et match? Og er der et match på en NPS-score med 7 eller derover, så går vi ud og gør opmærksom på det efterfølgende. Og I spørger bare, hvis der er nogle spørgsmål her. Du bør sikkert gå videre endnu. Inden vi overhovedet når til hele vores matchdag, der har vi haft som sagt en ret kurateret proces. Jeg tror, at sidste gang havde vi til vores match 50 kandidater, der ansøgte om at være med. Og vi havde lidt flere end 12 virksomheder, som var med. Så det vi gør, det er, at vi går ind og interviewer alle virksomhederne. Alle de kandidater, som er med, de gennemgår en række spørgsmål, så de ikke bare bliver målt på kompetencer, men også på deres personlighed, på deres kemi. Og på den måde, så laver vi en hypotese omkring, hvordan og hvorledes vil de matches se ud i den virkelige verden. Der har vi blandt andet en erhvervspsykolog ansat, som hedder Lise, som sidder og gennemgår alle de her pre-matches, som vi kalder dem, og så kører vi dem igennem AI. Så den hypotese, vi laver, den laver vi både på vores egen erfaring, vores egen human experience, og så på en AI, således at vi også efterfølgende har mulighed for at se, har vi rent faktisk også været gode nok til at lave de her matches. Når vi så har selve matchdagen, så kommer virkeligheden og rammer os, for så kan vi rent faktisk måle en til en, har vi været i stand til at lave et match mellem kandidaten og virksomheden. Du må godt gå videre.
Og indtil videre, der har vi så på de 3 match-events, vi har holdt 145 møder, og ud af de 145 møder har vi haft et match i 34% af tilfældene. Det vil sige, at vi har haft 50 gensidige matches. Og ud af dem har vi indtil videre fået besat 5 bestyrelsesposter, /advisory-roller, og hvis du går videre, så kan vi se, at det ikke blot er tal, men det er også virkelige mennesker, virkelige virksomheder, som vi har sat. Og der er Henrik blandt andet en af dem, og det er jo noget af det, som vi er allermest glade for, og ikke stolte af, men allermest glade for, det er, at når vi så end of day har kørt denne proces igennem og set, at en virksomhed fra Holbæk, som hedder Dalhoff Travel, har været i stand til at sætte en helt ny bestyrelse. Det er generationsskifte. Det er Martin Dalhoff, som skal overtage sin virksomhed efter sin mor. Det er et rejsebureau ude i Holbæk, som omsætter for ca. 80 millioner kroner. Martin var klar over, at han stod i en situation, hvor han efter at skulle overtage virksomheden, var nødt til at få nogle kræfter ind, og havde ikke mulighed for via sit eget netværk at gå ind og samle en bestyrelse. Deltog i vores workshop, blev bekendt med, at vi lavede match, deltog i match og fandt 2 bestyrelsesmedlemmer, som er kommet ind i bestyrelsen i dag. Både en bestyrelsesleder, Thomas Thomsen, og en bestyrelsesmedlem, Helle Winkler. I den virksomhed, som ligger nedenunder, som hedder Grape, en klassisk konsulentvirksomhed, som er partnerdrevet. Der er 4 partnere, skal sætte en bestyrelse. De er i gang med en form for, ikke en rekonstruktion, men rent for en måde at se på virksomheden, hvordan kan de skille 2 selskaber ud fra hinanden for at fokusere lidt mere på en digital version. Og af den har de også kunne prøve at se, hvordan kan de hjælpe sig selv med at facilitere den proces for en bestyrelses advisory-leder ind, som nu er i gang med at sætte hele en ny bestyrelse, som så bliver sat den 31. maj, når de har generalforsamling. Og så i det tilfælde, som er Organic Crave, det er faktisk et selskab, som Tue selv er medejer af. Han vil prøve at spise sin egen medicin. Så han lader Organic Craves 2 ejere deltage i match. De finder et bestyrelsesmedlem i Lars Folkmann, som er kommet ind i bestyrelsen. Og så den sidste, det er Daniel Jacobs, som har fundet en advisory i Henrik Engel. Jeg synes måske, Henrik selv kan komme med sin egen historie omkring det. Det synes jeg er en utrolig god og spændende historie også at høre om. Så det er egentlig alt for mig i forhold til, hvordan vi har grebet denne her matchdel an. Og jeg håber i højere grad også, at vi kan have en god dialog omkring og nogle spørgsmål fra jer, om hvordan vi har gjort det, sådan så det er kun mig, der snakker. Kommer du også ind på jeres planlægning fremadrettet? Altså hvor mange af de her arrangementer I tænker at køre stablen og så videre? Ja, det kan jeg godt. Vi har netop holdt et match her 21. april, og den næste vi holder bliver til september. Den åbner vi op for lige før sommerferien, og lige så snart vi åbner op, du kan godt gå videre til den sidste slide. Ja. Så er der mulighed for at skrive sig op inde på vores hjemmeside, og vi prøver ikke at lave en database, som man måske kender mange andre steder fra, ved at samle data ind, og så hører man ikke noget. Så det vi gør, det er, at vi skriver egentlig ikke folk op til selve match, før vi åbner op for selve tilmeldingen. Men det man kan nu, det er at man kan skrive sig op og få en e-mail lige snart vi åbner op, og det gør de fleste. Så hvis man er interesseret i at deltage i den næste match i september, så skriver man sig bare op inde på vores hjemmeside, og der får man en masse information også løbende omkring den næste match. Tak. Ja. Så tror jeg, Stefan, ja, var det min tur, ikke? Eller hvad? Ja. Ja, okay, tak. Stefan, jeg synes, jeg kan erindre at have hørt noget om, at I lavede sådan et entry level på 50.000 kroner, altså virksomheden skal være villig til at lægge det i årlig honorar.
Vi har jo gjort en hel del ud af i vores undersøgelse at arbejde med bestyrelseshonorarer. Kan du prøve lige at føre os lidt ind i bag jeres niveau og tanker bag de her ting, og hvad de har mødt af reaktioner på det? Jamen, jeg tror faktisk, det er jeres tal, vi har brugt. Forstået på den måde, at jeg mener, det er ikke gennemsnittet omkring medianen, der ligger på et dansk bestyrelsesmedlem, der får omkring 50.000 om året. Og en bestyrelsesleder får cirka det dobbelte. Og det er ikke fordi, det skal ligge til grund til, hvor meget man skal give. Men det vi har sagt til dem, der skal deltage i match, det er, at det skal være virksomheder, som har en ambition om at vil sætte en bestyrelse, og for at tiltrække også dygtige kandidater, så siger vi så er man nødt til at få et honorar for at deltage. Eller rettere sagt, kandidaterne vil få et honorar for at deltage i deres bestyrelser. Så der har alle virksomheder sagt, at de betaler minimum et honorar på 50.000 kroner til den kandidat, de sætter ind. Og det er simpelthen også for at være helt ærlig, for at skille også de ikke ambitiøse virksomheder fra. Det kan vi se, det er faktisk heller ikke for virksomheder et problem at skulle betale de her 50.000 kroner, og de bestyrelser, i hvert fald vi har kendskab til, tror jeg egentlig også, som der er blevet sat, har honoraret, hvor der er sat en rigtig bestyrelse, har honoraret egentlig også været højere. Super, tak. Ja. Jamen, hvad det hedder, har I nogensinde drøftet, jeg har egentlig taget 2 spørgsmål, har I nogensinde drøftet det der med, hvad bør egentlig taget være bestyrelseshonorar i SMV-segmenter? Det var det ene spørgsmål. Det andet spørgsmål, jeg godt kunne tænke mig at høre dig om, super spændende, det der match, kandidaterne med virksomhederne. Hvordan oplever I virksomhedernes parathed til at fortælle om, hvad de har brug for nogle profiler i deres bestyrelse, og er det noget, I hjælper dem med? Ja, altså det sidste spørgsmål først. Vi har et interview med alle virksomhederne, der deltager. Når de skriver sig op til match, udfylder de et spørgeskema på 15-20 spørgsmål, hvor vi, og det er jo også det, vi matcher op med de kandidater, som deltager, og det vil sige, at vi spørger om de samme ting modsatrettet, så vi kan se, om der på kompetenceniveau og på de ting, de efterspørger, er et relativt simpelt og objektivt match. Så man kan sige, at vi gør ret meget ud af at spørge ind til, hvad er deres bevæggrund for at deltage. Er de parate til at sætte en bestyrelse? Har de ambitionerne? Hvad er deres ambitioner? Er de lydhøre for at få nogle eksterne kræfter ind og til at hjælpe dem og rådgive dem til at gerne ville noget i den retning der? Så det gør vi, og vi oplever også, at de virksomheder, som melder sig til, de er der, for ellers ville de heller ikke gøre det. Ja, super fint. Vil du sige noget med honorar? Ja, hvad spørgsmålet var, om hvorvidt vi har gjort os nogle tanker omkring det? Ja. Nej, ikke andet end at vores indgang til det er, at skal man have nogle dygtige kandidater, så skal de også have nogle honorar for at komme ind i en bestyrelse. Så vi vender den ene rundt og siger, at det er i hvert fald et krav fra vores side, at virksomheden er villige til det. Men vi går ikke ind og siger, om det skal være det ene eller andet eller tredje. Ja. Og der kan jo også godt være, at man finder ud af, når man nu sidder i de her forskellige forer og skal sætte enten et advisory eller en bestyrelse, der kan også være andre muligheder for at få en betaling. Det kan jo være, at man kan være en del af et ejerskab eller noget andet, men udgangspunktet er, at man får et honorar for at deltage. Tak. Så tror vi Jens. Ja, jeg havde bare et spørgsmål til, når I holder jeres bestyrelsesworkshops, også i provinsen, i Aalborg, Aarhus og så videre, er der nogen planlagte matchdage i Vestdanmark, i Aarhus for eksempel? Ikke nu, men det kommer der. Det er i hvert fald vores ambition, at vi også skal ud i det ganske land med match. Okay, men ikke noget i støbeskeen endnu?
Ikke noget støbsk, ikke noget helt konkret, men på tegnebrættet, der er der, at vi skal ud i provinsen også. Ikke fordi, at Aarhus er en stor provins, men vi skal i hvert fald også til Aarhus. Så lad mig lige teste på en afslutningsteknik. Tror du, det bliver i 2026, eller er det på den længere bane? Jeg regner med, at det bliver 2026. Det er modtaget. Tak. Så tror vi, at Henrik. Jamen, bare lige et enkelt, tak. Bare lige et enkelt spørgsmål, Stefan. Ja. Hvad betaler virksomheden for at få foretræde i match? Indtil videre har de ikke betalt noget. Okay. Men ambitionen er, at de skal betale noget for at deltage. Ja. Grunden til, at jeg spørger... at deltage. For det første er der rigtig mange virksomheder, og det er jo det, der er interessant, som går ind med en forestilling om, hvad er det, de har behov for. Og så går de ud med en anden. Og har sådan en afklaringsproces, når de sidder med 5 virkelig dygtige kandidater over for sig, og finder ud af, hvad har de behov for, og hvad har de bestemt ikke behov for. Men det kan også godt være, at de går ind med en forestilling om, at der virkelig er noget, som de siger, det er det her, vi rigtig gerne vil, og så finder de ud af, men det er måske slet ikke det, som de i første omgang måske synes, at de skal gøre. Og der har vi faktisk været udsat for, at der er nogle af de her matches, som vi måske ikke umiddelbart kunne se var et match, som så er blevet det, fordi at virksomheden egentlig har fået en afklaring. Så der er en rigtig stor værdi for virksomheden at deltage også. Ja. Grunden til, at jeg spørger, det er faktisk meget af det, du selv giver udtryk for her. Altså, vi er jo både i boardpartner-regi og i eget regi, er vi jo sådan optaget af den der bestyrelsesmodning. Ja. At der er mange, der ligesom flirter med det, men fra at flirte og så til, at man konkret tager initiativ eller beslutter sig for en professionalisering af bestyrelsen, der tror jeg, vi alle sammen oplever, at der er lang vej. Og hvis vi kigger på den der hitrate, der er i forhold til, hvor mange der melder sig ind, og hvad der så rent faktisk bliver til noget, er det her jo også et element i en bestyrelsesmodning, hvor dem, der har flirtet, kan få lov til ligesom at prøve af, er der overhovedet muligheder for et match der? Og selvom de måske ikke træffer en beslutning i første omgang, så er det jo første skridt i retning af, at man går i en bestemt retning. Og det er jo nok mere, altså måske nemmere, end at ringe til en headhunter og sætte en proces i gang, som er måske mere forpligtende. Ja, det er rigtigt, men jeg tror også, for det første, det kan godt være, det er let, men jeg tror også, at det, man finder ud af her, det er, hvad kan en bestyrelse rent faktisk give af værdi? Jeg tror, der er mange, der er mange, der ikke ved, hvis man får den rigtige sparring, den rigtige rådgivning og den rigtige bestyrelse ind, hvor stor en værdi det rent faktisk kan give. Det er noget af det, det er jo også noget af det, vi taler om på Match. Det er, hvad kan man forvente ved at få en bestyrelse ind, som forstår en ejerleder, som forstår, hvad det er, der skal til for at skabe den rådgivning, ikke kun til møderne, men også mellem møderne, og også er i stand til at skabe et rum, måske endda etablere en hel bestyrelse, sådan så at man får ligesom skabt en større tredeling, som man ser i gåseøjne rigtige virksomheder. Altså du har en ejer, du har en bestyrelse, du har en ledelse, som jo i en ejerledet virksomhed jo smelter rigtig meget sammen. Og her er en dygtig bestyrelse, som er i stand til at navigere i det rum, jo virkelig værdifuldt. Og det er jo noget af det, som jeg tror, man finder ud af i den her proces. Så det er jo virkelig værdifuldt. Ja, helt enig. Ja. Ja. Så har jeg tilladt mig at sætte mig selv på igen, medmindre der er nogen, der brænder på at komme til at stille spørgsmål. Nu har I jo nogle forløb igennem, og I har jo udfoldet, hvad det er, I kigger på, når I kigger på kandidaterne. Og særligt det her med personlighedstest. Altså, har I noget sådan umiddelbart evaluering på, hvad for noget, der så viser sig at have størst indflydelse, når virksomheden så skal vælge?
Ja og nej. Altså, det er jo det, der er interessant. Det er jo, at det kommer jo rigtig, rigtig meget an på, hvad det er, hvor virksomheden er i sin modenhedsfase. Skal de vækste i Danmark? Er det nye produkter? Er det generationsskifte? Er det en virksomhed, som måske står i en situation, hvor de lige har fået en ny CEO, eller så det kommer rigtig meget an på, hvad er det for en situation, virksomheden står i. Og det er også derfor, at når vi har de her forskellige situationer for virksomhederne, og vi har rimelig mange kandidater at kunne kigge på, så er det der, hvor vi også kan se, at virksomhederne i de faser, de er i, vil have gavn af at kunne se på forskellige profiler, for egentlig at blive afklaret, men også bestemt i, det er rent faktisk det, vi er på udkig efter. Så det er meget afhængigt af, hvad det er, virksomheden kigger efter. Det er også det, når vi kommunikerer til kandidater, til virkelig dygtige kandidater, som har siddet og sidder i bestyrelser, som vi ikke har taget med til match, så er det ikke fordi, de ikke er egnet til at komme til at deltage i match, eller at kunne sætte sig ind i bestyrelsen til virksomheder. Så det er simpelthen fordi, at lige præcis det, som virksomheden efterspurgte, ikke har været det, som de har kunne levere lige præcis på det punkt her. Okay, tak. Morten? Se, hvad det er simpelthen så fedt et koncept, det her. Det bliver bare nødt til at sige. Det er sådan lidt Tinder speed dating-agtigt noget, når I laver de her seancer. Men det kunne være nogle af de metoder, der gjorde, at måske nogle af ejerlederne også følte sig lidt mere trygge ved, at hvad er det, de er ved at kaste sig ud i, om det er advisory board eller bestyrelse. Det er de forlængelse også af den bestyrelsesrapport, vi har lavet nogle gange, så ser vi jo det her med, at bestyrelserne, de synes jo, de laver en fantastisk indsats, og direktionerne synes, det er lidt mindre. Når I nu laver de her matchmakings, halløj, ser I så også lidt den samme effekt, at dem, der ønsker at være bestyrelseskandidater, de synes, at de matcher til det hele, hvorimod ejerlederne, de måske er lidt mere restriktive og siger, ja, der er måske ikke lige så mange, vi kunne finde relevante her. Vi prøver faktisk at screene kandidaterne for ikke at kan man sige, have den tilgang. Altså vi screener virkelig for os for de, kan man sige, for de menneskelige værdier at sige, jamen man ved, at de skal i hvert fald ikke være klar over, at de skal kunne det hele og være supermænd til alting. Så den der selvindsigt er virkelig vigtig, både for kandidaternes side, men også for virksomhedens side. At kunne gå ind uden et alt for stort ego og være i stand til at kunne give nogle gode råd, kunne sætte sig i virksomhedens sted, forstå ejerlederen, være i stand til den, som kan måske tage nogle af de stød, som ejerlederen har gjort indtil videre. Og det er noget af det, vi virkelig kigger efter, når vi går ind og vælger kandidaterne til de virksomheder her. Og også, kan man sige, personer, som har værktøjskassen i orden, samtidig med, at de ikke, når de kommer ind i en ejerledet virksomhed, sætter 10.000 ting i gang og tænker, at jeg er vant til at sidde i en C25 virksomhed og få alt muligt serveret. At man er klar over, hvad er det for en type virksomhed, man står overfor. Det gør vi rigtig, rigtig meget ud af at screene på. Fordi ellers så kan vi jo også godt se, at så er det, at det er noget af det, som jeg tror, nogle af de her virksomheder bliver mødt med, at de bliver mødt med mere, i hvert fald dem, der hidtil har haft bestyrelser, som de ikke har følt har skabt værdi, at det har været mere kontrolorgan, end det har været et rådgivende instans, hvor de har kunne læne sig op af og få noget sparring og noget input, når det har været nødvendigt. Så er lige den tillægsspørgsmål også til, hvis der er tid til at låne. Stefan, når du gennemgår lidt af jeres værditilbud herunder, blandt andet det her matchmaking og nogle af de andre events, I har, kan du måske løfte sløret for, om I har andre spændende produkter på vej til, eller tilbud på vej? Altså lige nu, så er det vores workshops, og match, som ligger i pipeline. Altså hvis vi ser på vores workshops, så er der faktisk rigtig mange, som deltager i dem, som også gør det, fordi at de har en eller anden ambition om at skulle ind i en bestyrelse. For det første fordi, at de møder virksomheder, som kigger efter, det er ikke speed dating her, det er ikke match her,
Men der er virksomheder og ejerledere, som deltager, som også tænker, hvordan kan jeg sætte en ny bestyrelse? Og så er der også personer, som tænker, hvordan kan jeg komme ind og skabe værdi i en bestyrelse? Så det er sådan en, kan man sige, et sted, og det er også noget, hvis vi kan sætte det sammen på en måde, så det også er muligt at skabe de konstellationer til vores workshops, og så har vi match. Så det er de to, vi har i pipeline PC. Okay, tak. Ja, er der flere, der brænder med nogle spørgsmål? Lige nu kan det være, at vi skal gå til Hænger, og jeg hører hans oplevelser, så kan vi vende lidt tilbage, så har vi hørt det fra flere sider. Ja. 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 Henrik Rød. Ja, tak. Jamen, Stefan har jo lige fortalt lidt om processen. I min situation, jamen, jeg søgte det ansøgningsskema, som kommer frem, når det nærmer sig. Det søgte jeg på tilbage i oktober-november. Og så var der sådan lidt radiotavshed frem til den 23. december, hvor jeg så fik at vide, at jeg var en af de heldige, der havde kvalificeret mig til, og som jeg tror, de skrev, at jeg var en af de udvalgte, og jeg skulle så bekræfte min interesse, og så skulle jeg så, apropos økonomi, så skulle jeg så overføre 2.500. Så det er faktisk først på det tidspunkt, at man som kandidat skal have penge op ad lommen, det er, når man er blevet udvalgt, og det er sådan set meget fint. Og de penge, de går så til screening og til analyse, og så, jeg ved ikke, Stefan påstår, at han ikke får noget ud af det, men det gør han jo nok på en eller anden måde. Men, så det er jo fint nok, og jeg synes, det er en god investering, uanset om man så lykkes med at få en post eller ej. Og så får man så et link til den her personlighedstest, den tager en 3 kvarters tid eller sådan noget at udfylde. Og sådan ganske grundig, og det synes jeg er super godt, fordi den afslører noget karakteristika, og det bruger Tuesday Matcher på at finde ud af, hvordan sådan en tosse som jeg kunne hænge sammen med nogle af de virksomheder, der så kommer. Og så sender man sit opdaterede bestyrelses-CV, og det bliver så delt med virksomhederne, ikke med de andre bestyrelseskandidater i første omgang, men kun med de 12 virksomheder, som så, hvor jeg så skal møde de 4 af dem. Så som Stefan sagde før, at man har så 4 virksomheder, som jeg mødte, og de møder så 5 bestyrelseskandidater. Så alt i alt var vi til introduktionen, inden det hele gik i gang. Så var vi jo 12 virksomheder. Der var så et par 2-3 repræsentanter for de fleste virksomheder, og så var vi jo så 15 bestyrelseskandidater. Og møderne, de ligger sådan lige som perler på en snor, fuldstændig, som du siger, Morten, rigtig speed dating der. Det er knap og nart Tinder, du swiper ikke, altså du kommer rundt, men det ligger som perler på en snor, hvor der er, fordi der nu er 5 kandidater, så er der hele tiden en kandidat, der lige sidder over en enkelt runde, og det fungerer rigtig, rigtig fint. Så lige 5 minutters intro til virksomheden, 5 minutters intro til kandidaten, og så 10 minutter, hvor man snakker frem og tilbage og mærker efter og diskuterer nogle problemstillinger. Og jeg har jo så, fordi jeg lige fik de her 4 virksomhedsprofiler, jeg skulle møde, dem havde jeg fået nogle dage før, så jeg har jo tid til lige at kunne google og surfe og kigge på websites og hvad der ellers er, så jeg kunne sådan sætte mig ind i, så godt jeg nu kunne på den tid, der var med den outside in, havde en fornemmelse af, hvad var det egentlig, jeg skulle sidde overfor. Og der stod jo også i de her virksomhedsprofiler, er det en virksomhed, som søger en ny bestyrelsesformand, eller er det en virksomhed, som skal til at etablere sig en bestyrelse. Så på den måde ved man jo også ligesom, hvad er forventningerne, når man så sidder over for hinanden. Jeg mødte selv et selskab, som laver overvågnings- og sikringsudstyr til detailhandlen, og det passer rigtig fint i forhold til, at temaet på den seance, jeg var til, det var sådan noget retail, detail, vækst uden for Danmarks grænser, mens det seneste match, der var der i sidste uge, hvor jeg desværre ikke selv havde mulighed for at deltage, det var sådan rigtig meget ekspansion ud i Europa. Og det er sådan, det er jo lidt omkring, hvordan temaet er, så skal man jo også ligesom finde ud af, at det er et tema, der passer til mig, passer til min profil, og det følger jeg i hvert fald, det gjorde til den seance, jeg var til. Og så mødte jeg en virksomhed, som udvikler sådan en digital bogføringsplatform til mindre og mellemstore virksomheder. Så mødte jeg en virksomhed, som skulle bruge en ny bestyrelsesformand, en ret god, stærk, solid virksomhed med mange
brands, stærke consumer brands, som i den højere ende. Og så mødte jeg så Daniel og Jacobs, altså Daniel og Jakob, som de jo hedder. 2 brødre, der har startet det her selskab op med Boutique Apartments. Og det hele deres virksomhedsfundament bygger på at konvertere erhvervslejemål til lejligheder til korttidsudlejning. Og så har der jo været en masse debat i medierne omkring skyggehoteller, og Horace, der har anmeldt nogen her siden. Så lige nu, så kan man sige, så er det jo godt, det er på advisory board stadiet, jeg træder ind, så jeg ligesom ved, hvad jeg går ind til, hvis det her det udvikler sig, som det er forventet, det skal. Det sjove ved det er, at det her, det var så anden gang, at Daniel og Jakob var mødt op til sådan et match her. Så de havde ikke rigtig syntes, der var gevinst første gang, og så har de nok fundet ud af, at så kunne det jo godt være, at de skulle kigge andre veje hen, apropos det Stefan sagde, fordi det har været en del af en modenhedsproces. De ved godt, de 2 gutter, at de vil gerne lave en bestyrelse, de vil gerne professionalisere sig, og de ved også godt som brødre, så indimellem skal der være en, der lige skiller dem ad, og indimellem udfordrer dem, fordi nogle gange kan de blive enormt enige om, hvordan tingene skal være, de kan også være enormt uenige om, hvordan tingene skal være. Så jeg synes, de var sådan meget professionelle i deres adgang, og jeg tror, de synes, at jeg var en meget god idé, fordi jeg havde prøvet nu 2 gange tidligere at være med til at etablere advisory board, som så blev til bestyrelse, selvom de i virkeligheden havde rigtig meget lyst til at få noget fagkompetence ind inden for hospitality eller inden for development i ejendomsregi. Som Daniel sagde til mig, nu er du jo generalen, eller rettere, du er vores generalist, så nu skal vi ud og finde en inden for hospitality-sektoren, og det er så en af mine opgaver. Det sjove ved det er, at apropos match, som Stefan lige var inde på, der var faktisk kun en af de 4 virksomheder, jeg mødte, som havde givet mig 7 eller derover. Og det var faktisk ikke Daniel og Jacobs. Mens jeg selv synes, jeg havde scoret lidt mere optimistisk end de andre, apropos det, du spurgte om, Morten. Men jeg synes jo på en eller anden måde, at alle de 4 virksomheder, jeg mødte, synes jeg, det var rimelig relevant. Og den, jeg synes, jeg havde mindst gå på mod til, det var faktisk ham, der havde scoret mig 7 eller derover. Og det blev så heller ikke til noget, han fandt en anden løsning. Men jeg synes, det var 4 virksomheder, der var relevante at møde, og jeg synes i al beskedenhed også, at jeg var en relevant kandidat. Men når man ikke får det der 7-tal, så er der ikke ligesom noget, der bliver født, og så er det egentlig op til en selv. Og det synes jeg er en vigtig takeaway fra den her seance. Der er ikke noget, der kommer af sig selv. Så hvis jeg havde bare sat mig ned og lænet mig tilbage, og Stefan sender, ja, der er et match til dig og dem her. Hvis ikke jeg ligesom havde gjort noget selv, så havde jeg ikke siddet med den her rolle sammen med Daniel og Jakob, som jeg gør nu. Så det er meget op til en selv at pitche videre, og det gjorde jeg. Altså jeg tog bare fat til dem og siger, jeg tror ikke rigtig, vi havde tid nok til at snakke færdigt, så skulle vi ikke lige prøve at mødes igen over et par kopper kaffe. Og så vi mødtes vi et par gange, og så fandt de egentlig ud af, at jeg var sgu nok en ret god idé til at være hjælpen med at etablere det her advisory board, finde en kandidat mere til boardet, og så er ambitionen, at vi når vi hen til slutningen af året, så etablerer vi en reel formel bestyrelse. Og det er sådan en, apropos Hübner, en modenhedsrejse også for dem, og det har været sådan set været ret godt. Ja, det er nok egentlig det, jeg vil sige. Jeg synes, det har været ganske udbytterigt, og jeg synes, det er en rimelig god og konstruktiv måde at gøre det på. Så mere af det, og jeg vil helt klart række hånden op til de næste runder, der også kommer på Tuesday Match. Og i takt med, at der er jo så flere, der melder sig under fanerne, så bliver det også en større udfordring for Stefan og company selvfølgelig at selektere. Men man må så også håbe, at der bliver flere og flere virksomheder, som har lyst til rent faktisk at møde emner, fordi som virksomhed må det være rimelig berigende at få lov til at møde nogle relevante kandidater, som kan være en del af deres eye-opener, uanset om man overvejer en bestyrelse, eller man overvejer at stramme sin bestyrelse op. Specielt den her virksomhed, som laver overvågnings- og sikringsudstyr, synes jeg, der var mega fed kemi med, og jeg tror også, de synes, at jeg var rigtig god, men jeg sagde også, I skal ikke vælge mig, hvis I skal bruge en eksportdirektørkompetence eller noget i den stil, fordi det er ikke det, jeg skal.
Men de var faktisk i en fase, hvor de synes, at deres nuværende setup med en af vennerne og en i revisor ikke rigtig kunne levere det, som de forventede af en bestyrelse. Så de var faktisk på vej til næste stade i deres bestyrelsessammensætning. Og det var også godt, hvor jeg også var at sige, at I skal ikke vælge mig på grund af min faglighed. Og det er det samme med Daniel & Jacobs. Jeg ved jo intet om hospitality, altså jeg kan forholde mig til konceptet, men jeg har jo aldrig arbejdet i hotelbranchen eller udlejningsbranchen. Jeg har heller ikke været i ejendomsbranchen. Men jeg kan hjælpe dem med at sætte et hold, og jeg kan hjælpe dem med at stille nogle gode spørgsmål, og jeg kan hjælpe dem med strategiarbejde, forretningsudvikling, konceptudvikling, og særligt lige nu, hvor de står, hvor de er under beskydning omkring skyggehoteller og Airbnb og restriktioner med udvikling af ejendomme i Storkøbenhavn især, og med et meget rødt kabinet i Københavns Kommune. Hvordan gør man så, når man gerne vil udvikle sin forretning, og det her petit enkeltstående lejligheder, der bliver konverteret fra erhvervslejemål til korttidsudlejning, der stjæler man jo ikke boliger for nogen, men dem er der færre af, og hvad gør man så, hvis man gerne vil lave et mere industrialiseret koncept, stadig med lejligheder? Kan man så have et brand, 2 brands, og hvordan skal man gøre det? Så der er masser af gode strategiske overvejelser, hele deres kunderejse på deres website, og hele deres måde at onboarde kunderne på, i stedet for at være afhængig af Airbnb, af hotels.com og booking.com. Så en masser af gode ting, vi kan diskutere sammen. Så det som jeg tror, man gør, jeg vil på det kraftigste opfordre jer til at gøre det, hvis I kan se, det giver mening på den næste match, der kommer her til september. Men hvis I gør det, skal I ikke bare tro, at det kommer af sig selv. I bliver simpelthen nødt til også at række ud. Og jeg rakte faktisk også ud til et par af dem, jeg ikke mødte. Og jeg havde faktisk også kaffemøder med 2 af dem. Og det var også for os, som siger, nu har vi mødt hinanden, men vi har ikke rigtig nået at fortælle sammen, fordi jeg talte med nogle andre. Så man får bygget noget netværk op. Jeg har også haft et par snakke med et par af de andre bestyrelseskandidater, som jeg har brugt bagefter til at have sparring med. Og det synes jeg har været meget konstruktivt. Blandt andet Lars, der er kommet til Odense virksomheden her med Organic. Det var faktisk meget sjovt. Tak, Henrik. Vi ved ikke, hvem hinanden er før matchet, men efter matchet, så deler Tuesday Match, så deler de alle virksomhederne, og så deler de også alle bestyrelseskandidaterne. Så på den måde. Men vi får også at vide, at det var et utroligt forum. Det er også derfor, jeg ikke kunne sige, hvilke 3 andre virksomheder end lige præcis Daniel & Jacobs mødte jeg, sådan i respekt for dem. Ja, det tror jeg egentlig var mega positiv oplevelse, så det er super godt. Stefan, du markerede undervejs, var det noget, du ville spørge og supplere med? Jamen, jeg synes, det var interessant, det Henrik sagde, især i forhold til den proces, som nu denne her virksomhed, Daniel & Jacobs, har været igennem, og det er ikke den eneste virksomhed, som har deltaget som har deltaget 2 gange. Det er der nogle andre få os, der har gjort det. Simpelthen fordi, at de er kommet ind og blevet lidt mere bevidste om, hvad det er, de har behov for. Tilbage igen til denne her afklaring, hvor den her modningsproces for virksomhederne, i hvert fald hvis der er flere ejere, nu hører de det samme, men nogle gange så skal de også hjem og blive enige. Og jeg tror, at Daniel & Jacobs, de var jo super glade for at møde Henrik. Det kunne vi i hvert fald se på vores pre-screening, og det ville de højst sandsynligt være. Fordi det var noget, de har givet udtryk for, at de havde et behov for. Og højst sandsynligt havde de ikke fundet det den første gang, fordi at det var der, hvor de blev bevidste om, det her, det er ikke noget, der kun tager en uges tid, og så har man lavet en aftale med en ekstern person, man ikke kender. Så det er også en modningsproces for dem. Så derfor så ser vi også, at der er flere virksomheder, der deltager flere gange. Og så tilbage til Henrik, som også nævnte, at vi får et problem, når der kommer til at være flere, der deltager. Det håber vi ikke, tværtimod. Vi håber, at vi kan holde flere matches, men også nogle tematikker, hvor vi kan gå ind og hjælpe med nogle helt konkrete udfordringer, som virksomhederne har, men også understøtte nogle af de kompetencer, som kandidaterne har. Og det kunne for eksempel være AI. Det kunne være eksport til europæiske lande.
Det kunne være inden for nogle særlige brancher eller områder, som kan understøtte lige præcis nogle af de ansøgninger, vi har fået. Så vi håber da helt klart på, at vi kan komme op på et niveau og en kadence, som gør, at vi ikke udelukkende behøver at holde det en gang hver anden tredje måned, men oftere, og så som også komme tilbage, altså ikke kun komme til Aarhus, men også komme til Odense og komme til Aalborg, komme rundt omkring i landet og afholde matches der, hvor virksomhederne er, for simpelthen at møde dem i øjenhøjde. Ja. Spørgsmål til Henrik? Danica? Ja, tak for nu var det måske ikke nødvendigvis til Henrik, men måske til Stefan. Men tak Henrik for en rigtig grundig og fin gennemgang faktisk. Og mit spørgsmål var faktisk, hvorvidt I måler medlemmernes sådan værdi oven på sådan match og virksomhedernes ikke mindst. Det var det ene, fordi jeg kunne høre, at Henrik har i hvert fald fået en masse værdi ud af det og vil deltage igen. Så det er jo som udgangspunkt positivt, men som medlem, altså alle dem, der nu deltager, måler I på en eller anden måde værdi for den efterfølgende på både virksomheder og medlemmer. Og et andet spørgsmål, jeg har, det er, når I nu forhåbentlig også kommer til at eskalere det her koncept, har I haft nogle overvejelser om, hvordan sikrer I så fortsat kvaliteten i sådan, hvad bliver det sværeste sådan set at skalere, når I skalerer uden at miste kvaliteten undervejs? Jamen, i forhold til det at måle værdien, så gør vi det, at vi jo vi rater jo, eller rettere sagt, alle virksomheder, alle kandidater rater det møde, de har haft. Så det i sig selv giver en idé om man har fået værdi ud af de møder, om vi har været gode nok til ligesom at sætte de her møder op. Så det i sig selv giver et udtryk for, om det har fået en værdi. Så taler vi med alle, både kandidater og virksomheder efterfølgende, har en dialog med dem, og håber på, at vi kan få en meget ærlig tilbagemelding på, hvad har været godt og hvad har været skidt, og det synes vi får. Så der er klart, der er selvfølgelig nogle punkter, hvor vi kan blive dygtigere. I dag har vi en meget sådan digital proces, det havde vi ikke allerførste gang, i forhold til at kunne på sin telefon eller på sin computer få et overblik over, hvem er det, man skal møde. Både som virksomhed og som kandidat, lavet en opsummering på, hvad er det, man søger, hvad for kompetencer har man, hvor kan man bidrage til lige præcis med de udfordringer, man står med som virksomhed, og hvor kan kandidaten fylde nogle af de huller ud. Så det er nogle af de ting, som vi har lyttet til, så man kan sige, at er der nogen, som ikke føler, at de har fået en værdi ud af at deltage, så får vi det også at vide. Men omvendt, så synes vi også, at når vi ser på de samtaler, vi har, så har langt de fleste fået en værdi ud af det. Selv dem, som fra kandidatsiden ikke har været mødt med et match. Det har vi oplevet, at der har været kandidater med, som ikke har fået et match på selve dagen. Vi har ikke oplevet det med nogle virksomheder endnu, men vi har oplevet det med nogle kandidater. Og det kan der være flere årsager til, og det kan også godt være, at de måske har haft et match, men ikke lige har følt, at tiden har været moden, eller der, hvor virksomheden har været lige præcis der, hvor de godt kunne tænke sig at sætte sig ind lige her nu. Eller man har haft nogle andre forbehold, men det har i hvert fald for de fleste vedkommende været en værdifuld proces, fordi man har fået noget læring, eller noget erfaring, noget afklaring. Og så har man også, som Henrik siger, fået forhåbentlig et nyt netværk, nogle gode mennesker, man har mødt. Så spurgte du omkring, hvad det andet spørgsmål. Var det det? Ja, det var i forhold til, jeg skulle lige unmute, undskyld. Det var i forhold til, når I nu skal skalere jeres forretningsmodel og hele det her matchmaking, hvordan kan I stadigvæk sådan sikre den gode kvalitet og det, du reelt beretter om? Det er jo vores målsætning, vi vil det. Så
i dag, der har vi jo også nogle digitale redskaber til rådighed til at gå ind og se, hvad var vores hypotese, når vi sætter de her møder op, og hvordan blev de så rated i virkeligheden, når henholdsvis virksomheden og kandidaten gik ud for mødet. Så det i sig selv er med til at give os noget viden omkring, hvad er det, der skaber det gode match, og hvorfor skabte det ikke, hvis det var, at det var tilfældet, det ikke det gjorde det. Så det skal være en af vores mål, og en af de måder, vi arbejder på at blive endnu bedre til at både kunne skalere det, men også at blive endnu bedre til at skabe møderne. Så det er digitale værktøjer, der skal med til det. Og så har vi jo gode folk ansat til at sidde og kigge både virksomheder og kandidater igennem. Ja, så tror jeg, Marlene er næste. Tak for det. Du har ikke unmuted, eller også har du... Det ser ud som om, det er en anden mikrofon, der kører, fordi den er ikke streget over, Marlene. Den er ikke streget over på oversigten. Så vi burde kunne høre dig nu. Ja, men du går nok på en anden mikrofon. Jeg må køre på en anden mikrofon. Vi prøver Marlene. det næste. Vi tager lige Elsebeth, så prøv lige at se, om vi kan få Marlene med igen, ikke? Hun skal også unmute Elsebeth. Ja, jeg tror, min skulle virke nu, ikke? Jo. Nå. Jamen tak, spændende. Kan du sige lidt mere om, eller uddybe? Så får I jo nogle bestyrelseskandidater, og de laver også bruger en lille times tid på en personlighedsprofil. Hvordan bliver den database, så I får opbygget anvendt fremadrettet til andre søgninger eller rekrutteringer? Så det skal jeg lige forstå. Jeg forstår i hvert fald, at man bliver oprettet så i jeres database, og man går ind, som jeg forstod på Henrik, laver sin personprofil. Så har I jo en kandidatprofil for dem, der har været i spil. Hvordan fremadrettet til andre, hvis I er andre søgninger, kommer de, som har registreret deres data der, så i betragtning til andre søgninger, eller hvordan virker det sådan fremadrettet? Jeg tænker på, at I får jo så en god persondatabase der, man sagtens kan anvende til andre bestyrelsesrekrutteringer og være en god hjælp for de, der gerne vil have flere bestyrelsesposter på den måde. Helt bestemt. Altså, det er jo også det, der er en af målsætningerne med det. Det vi har gjort indtil videre, det er, at dem, som har deltaget i de 3 match-events, vi har holdt, har vi bedt om at ansøge hver gang. Og det har vi, fordi at vi er blevet klogere, og det vil sige, at vi har ændret de spørgsmål, vi har stillet både til virksomhederne og til kandidaterne. Men så har vi også sidste gang, vi afholdt vores match, haft et tema, som var fokus på vækst i Europa, og derfor var vi nødsaget til at bede alle om at ansøge på ny, fordi vi bad om nogle andre spørgsmål i forhold til deres kompetencer inden for at kunne skalere en virksomhed uden for landets grænser. Men jeg tænkte også, hvordan ser det så ud for, hvad er jeres plan inden for at bruge alle de kandidater, de er også, der nu bliver lagt ind i databasen fremadrettet? I sådan nogle rekrutteringssammenhæng. Er det case by case, og man så bliver slettet hver gang, eller hvordan kan man bruge det sådan, så man tænker, okay, nu er jeg en del af en database, og så sker der måske noget? Altså, det vi gør, det er, at når vi holder de her match-events, så beder vi om at ansøge på ny. Hvis ikke vi beder om det, så beder vi om tilladelse til, om vi må bruge det til næste gang. Så vil vi henvende jer til jer direkte. Ja, men det er jo, altså persontesten ligger jo, altså hvis jeg havde søgt og var kommet igennem til det næste, eller kommer til september, så skal jeg ikke lave personprofiltesten en gang til, fordi den ligger jo. Men jeg skal jo stadigvæk ansøge og argumentere, hvorfor er det en god idé at vælge mig, hvad har jeg erfaringsgrundlag på lige præcis i forhold til det her tema, der så måtte være for dagen, ikke? Præcis. Så det er sådan, jeg har forstået det. Netop. Og personlighedstesten er også mere din, end, kan man sige, også til dit egen
til dit eget, kan man sige, viden omkring, hvad kan du også bruge den i de samtaler, du har med virksomhederne. Ja. Vi laver kun et summary af den. Ja. Hvad så, Marlene? Vil du prøve igen? Det er ikke sådan, det her teknik, det er indimellem, så har det sin eget liv. Er der nogle andre spørgsmål til enten Henrik eller Stefan? Det lader ikke til. Jeg tænker, en af de ting, vi også havde prøvet at lægge op til, det var, er der nogle områder, nogle samarbejdsmuligheder, som vi kunne se, hvor vi kunne berige hinanden. Nu er I heldigvis jo super gode til at bruge vores bestyrelsesrapport, som vi kommer med osv., men der kunne jo også være andre områder, hvor man kunne tænke, at her kunne vi jo fællesskab berige det hele området omkring det at udvikle bestyrelser i SMV især. Jamen altså først og fremmest, så bruger vi jo rigtig gerne jeres tal og jeres rapporter fra rapporten, og det er jo virkelig værdifuld data og viden, og det er utroligt professionelt, og vi kan se, når vi skaber nogle af de pointer, vi laver, både på master workshop, også når vi skriver og henviser til det, så bliver mange overrasket. Så det er jo virkelig god data og gennemarbejdet, så det vil vi rigtig gerne fortsætte med, og altid henviser vi selvfølgelig til jer. Jeg mener også, at vi har gjort det tidligere, lavet nogle opslag, hvor vi har henvist til nogle af jeres rapporter og data og tal, så det gør vi rigtig gerne, og bruger vi dem, så gør vi det naturligvis altid. Så det vil vi meget gerne fortsætte med, og det kunne selvfølgelig også være interessant, hvis der er nogle særlige noget særlig viden, som er nyt, som man kunne prøve at kigge på og sige, har der været en bevægelse i en retning, som man kan prøve at kigge på, måske i fællesskab, så gør vi også gerne det. Der er jo nogle af tallene, som ikke har bevæget sig så meget, men for eksempel det med honorar, har vi sådan indtryk af, bevæger sig lidt i en positiv retning. Det går langsomt, men det går i en rigtig retning, og ser vi på honorarer rundt omkring i Europa, så ligger vi jo rimelig lavt i Danmark. Og det vil sige, der kan jo være nogle muligheder for os at prøve at tale lidt om det, og det kan jo måske også være med til at skabe en større forståelse for, hvor vigtigt det er, at der kommer nogle kandidater ind udefra i bestyrelserne, som også skal have en betaling for det. Jeg kan jo tilføje, at Stefan og Tue har mødtes sammen med Andreas og Marlene og jeg her for et par måneder siden. Netop for at sige, er der nogle steder, hvor vi kan drage mere nytte af hinanden, fordi en af de første slides, som Stefan viste, har jo det samme ædle ambitioner, som vi jo faktisk har også i Board Partner omkring værdiskabende bestyrelsesarbejde. Så jo flere bestyrelsesvirker og universer og storytellinger og alverdens ting, vi kan lave i fællesskab, så kan vi ligesom det ædle motiv om at få gjort SMV Danmark mere professionaliseret. Og det er også derfor, som Henrik Hübner også nævnte, at hele denne her modningsproces og bestyrelsesmodningen er ekstremt vigtig at adressere. Så der tænker jeg måske godt, Stefan, at vi inden så længe skulle mødes igen og finde ud af, er der nogle overskrifter, vi kunne synge de samme sange omkring, i hvert fald på noget omkring den her med modenhedsrejsen, og hvorfor det er legitimt, at man ikke beslutter sig med det samme. Hvad er det, man lige skal kysse et par frøer, inden man lige finder ud af, hvor er vi et godt match. Altså, så der er mange ting, der hænger sammen med den måde, I arbejder på, og så med de værktøjer, vi har, og vi har også talt om i vores lille arbejdsgruppe, som netop har med de her ting at gøre, om vi på en eller anden måde kan lave en eller anden form for dokumentation eller noget white paper, som ligesom legitimerer, at det er helt okay at være usikker og gå nu i gang, og hvor er du i din virksomheds modningssituation, og måske trække nogle eksempler frem, som er gode at fremhæve, ligesom vi nu har sagt, her er der nogen, der har fundet hinanden på vores speed dating her,
men måske også, hvordan gik det så, og hvordan har den her proces været. Så det tror jeg vil være, tror jeg godt, vi kunne have glædet af hinanden, Stefan, så vi kunne presse på at lave nogle flere Tuesday matches, og også at Boardpartner, som jo er en fuldstændig ikke kommerciel organisation, men rent faktisk er et egenbetalt netværk med 27 eller mange der vi er i dag, ambitiøse bestyrelsesprofessionals, som gerne vil endnu mere. Og det er jo også tilbage til noget af det, vi også snakker om. Vi synes jo også, at jo flere, der i netværket her vil kunne se en værdi i at deltage i match, jo flere, jo bedre. Også, så jeg synes, vi skal kigge på det og se og søge til næste gang, hvor vi åbner op. For jo flere dygtige kandidater, vi kan få med til ligesom at være med til match, jo flere dygtige virksomheder kan vi også tiltrække. Ja, Jens? Jamen, jeg har også blot en kommentar. Altså, i Boardpartner-regi har vi jo ligesom et skema i værktøjskassen til at kaste, hvordan er kompetencerne hos den nuværende bestyrelse, og hvad har man af ønsker til den kommende bestyrelse. Men det er jo sådan meget på værktøjskompetencer. Hvad ved du om finansiering? Hvad ved du om marketing? Hvad ved du om industri? Hvad ved du om whatever? Ja. Så den spørgeramme, eller den profil, som Henrik har været udsat for, om man så må sige, er den sådan på faglig værktøjskasse, eller er det mere en personprofil? Det er en kombination, vil jeg sige. De faglige kompetencer er selvfølgelig super vigtige, og det er lidt en hygiejnefaktor, så man kan sige, at dem skal man ligesom have i orden, også erfaringen. Det er væsentligt også, for man kan være i stand til at bidrage. Men så er der også den måde, man ligesom tilgår bestyrelsesarbejde på. Hvor meget har man lyst til at bidrage? Hvor ofte kan man bidrage? Hvor meget tid vil man bruge mellem møderne, før møderne? Og i hele taget kan man sige, hvordan er ens måde at tilgå det her bestyrelsesarbejde på, lige præcis i de SMV'er. Det tror vi på er rigtig, rigtig vigtigt. Fordi det er også med til at skabe værdien og effektiviteten for ejerlederne, at der er en person, som kan ligesom bidrage, ikke kun der, hvor det er sådan strengt nødvendigt på møderne, men også omkring det. Så det er noget, vi spørger ind til. Det er det. Og der kunne man jo godt se i Boardpartner-kontekst, at man kunne videreudvikle casting-værktøjer, virkelig sige, hvad er det, man også leder efter? Altså, hvad ligger der ligesom i bløde kompetencer, og hvad ligger der i som du siger, hygiejnefaktor? Hvad er det for en måde, man samarbejder med SMV'en på? Præcis. Rigtig gerne. Altså, vi er jo meget åbne for det. Altså, vi synes jo, at som sagt, det som I laver, er jo super spændende, og det er jo også en ordentlig mobbedreng, så der ligger jo virkelig, virkelig meget interessant data omkring, og man kan jo trække virkelig meget godt ud af det, så det synes jeg bestemt. Og der ligger jo også den mulighed, nu siger du selv, at det er en stor mobbedreng, altså kunsten er jo så også at få trukket de greb ud af al den viden, der ligger der, og gjort det levedygtigt i forhold til en SMV-ejer, som potentielt ikke har haft en bestyrelse tidligere. Altså, hvad er det for nogle greb, som kan give mening i forhold til en ejer eller en direktør af en SMV-virksomhed? At få trukket det ud i en essens, og vi har jo også selvfølgelig også mulighed i sådan et samarbejde at gå ind og kigge på nogle særlige udtræk på de data, vi har, hvis der er behov for det. Okay. Så det kunne der også ligge noget i. Altså, sker den på en måde, som måske også i højere grad understøtter jeres kigge ind i, om vi har nogle muligheder i forhold til, hvordan I ESA tilgår og matche folk op. Ikke? Om der er nogle findings, som vi så kan bruge til, måske noget fælles værktøj eller andet, som man får en eller anden form for opskrift på, hvordan man kommer i gang. Fordi første gang man skal lave noget, er man nok ikke som hverken som bestyrelse eller heller ikke som virksomhedsejer helt skarp på det, vel? Man skal træne lidt. Man skal træne lidt. Og det er godt at have nogen, der holder en lidt i hånden. Det er klart. Ja,
Har vi nogle flere spørgsmål? Og Marlene, vi kan ikke høre dig nu overhovedet. Jo. Så må du skrive. Ja, Hanne? Jamen, det var bare sådan, prøve at være lidt kreativ idé og se på, hvad man ellers kan gøre. En ting er det faglige og gøre det kvaliteten højere. Og det, jeg kan høre, det er selvfølgelig også, at jeg er god for nogle både bestyrelseskandidater, men også nogle gode virksomheder. Ja. Jeg tror måske også, at her i det her netværk, fordi mange af os har en del berøringsflader, så jeg kunne godt forestille mig, at vi kunne finde nogle leads til jer, bare fordi der er nogen, altså det er jo tit noget med at komme på det rigtige tidspunkt til de her virksomheder. Det var sådan det ene, så det var bare sådan en forslag, og det andet, det er måske også et spørgsmål. Det var, jeg tænker, jamen konkurrerer vi lidt med dem, lad os sige Asnet og bestyrelseskvinder, hvem der ellers er, der laver opslag med det her initiativ? Altså er det et supplement? Er der noget, man burde gøre begge dele? Det var sådan en tanke om, hvordan skal man egentlig søge? Fordi der er jo mange forskellige måder til at komme til Rom, ikke? Og vi ved jo, at der er ikke mange, der kommer via direkte opslag. Så er det på en eller anden måde netværk, som vi hjælper med her. Så jeg synes også, det er en rigtig smart metode, frem for at man skal til igennem den der anden hårde proces. Men der er vel brug for begge kanaler. Kan du sige noget om det, om det man kan gøre begge dele? Er der nogle virksomheder, der gør det? Eller skal man simpelthen anbefale dem at komme ind til at bruge match fremadrettet? Jamen altså, jeg tror umiddelbart, at det ikke vores opfattelse, at vi konkurrerer hverken med Asnet eller bestyrelseskvinder, og vi snakker blandt andet også med bestyrelseskvinder, som jo gerne også vil udbrede, kan man sige, eller rettere sagt også gerne vil ud over deres netværk have adgang til nogle virksomheder, som de måske ikke lige har adgang til i deres netværk, og det er jo ikke kun bestyrelseskvinder, men det er jo generelt for netværk, så man kan sige, det tror jeg ikke vi gør, altså konkurrere på den front der. Hvad angår leads med virksomheder, så vil vi sige, at det er jo klart, det er, eller ikke klart, men det er ikke svært. Kandidater har vi rigtig, rigtig mange af. Der er rigtig, rigtig mange, som søger, og vi har rigtig, rigtig mange dygtige kandidater, som hver gang vi åbner op for en match, rigtig gerne vil være med. Og det er jo virkelig godt, og det skal vi også holde fast i. Der hvor vi kan se, at virksomheder, der skal vi lidt, altså der vil være rigtig fint at få nogle leads på virksomheder, også fordi virksomheder er jo, som vi har talt om, i en proces, så det, selvom de måske finder ud af, at det er et behov, de har, så det er ikke altid, at de lige trykker på knappen samme dag. Så det er, så det vil vi meget gerne. Ja, jeg tænker også bare, at der er en skævhed i øjeblikket, og det har der nok været et stykke tid, men det er næsten blevet værre, fordi der er mange, der uddanner sig i og gerne vil have bestyrelsesposter, men der er knap så mange muligheder. Det er måske også derfor, at vi har lidt problemer med at få lønnen op, fordi der simpelthen der er ikke noget match mellem udbud og efterspørgsel, ikke? Altså ordentligt match på nuværende tidspunkt. Så det er jo, vi skal selvfølgelig have gjort det mere professionelt, men altså, der burde jo være en masse virksomheder derude, der har behovet. De skal jo bare finde ud af det. Altså det er i hvert fald vores oplevelse. Der er rigtig mange virksomheder, som er derude, som har et behov, men vi har også sorteret virksomheder fra, som ikke var klar endnu. Simpelthen fordi, hvis vi sætter dem ind i et rum med 4-5 super dygtige professionelle bestyrelsesprofiler, så vil det være spild af alles tid. Så det er jo også noget, som vi gør ret meget ud af. Men Stefan, det behøver vel ikke kun, okay, nu kommer bare et nyt spørgsmål, nu skal jeg til at stoppe, men det behøver vel ikke kun at være de her helt nye, der skal etablere en bestyrelse. Det kan jo sagtens være en mere moden virksomhed, også lidt større virksomhed, som allerede har en bestyrelse, som bare skal bruge et ekstra nyt medlem eller en ny formand. Sagtens, dem har vi haft flere af. Det har vi. Så helt sikkert, så det er jo noget der, hvor der er et kæmpe potentiale. Henrik? Ja, jeg kunne supplere at sige, at 2 ud af de 4, jeg mødte, var jo fordi de enten skulle bruge en ny formand, eller de rent faktisk ville løfte deres bestyrelse til næste niveau, altså lidt mere professionalisering, så man kan sige. 2 ud af de 4, jeg mødte, var i hvert fald i det, du nævner der, havde nogen, der var allerede i god drift og havde en eksisterende god forretning. Jeg ser, at alt det her med Asnet og Aros og bestyrelseskvinder, jeg tror ikke, det er ikke der, vi skal lede. Det er jo virksomhederne, der er en mangelvare lige nu. Vi kan bare kigge på statistikken, ikke? Vi har lige selv vist, at der er alt for mange virksomheder, som ikke har nogen bestyrelse. Så ja, der er masser af virksomheder derude.
Det jeg synes, der er interessant med Tuesday Match-konceptet, er jo, at det er rart at se, at en bank som Nykredit, som nu også har fået Spar Nord under vingerne, og vel egentlig på den vej igennem har masser af SMV'er i modsætning til tidligere, at de på en eller anden måde har set, at det giver mening at involvere sig i noget af det her arbejde, fordi det øvrigt også er bankrådgivernes en del af deres virke, og det er jo en del af bevillingen, som det hedder så fint i bankverdenen, at man rent faktisk har taget stilling til, om den virksomhed, man nu har som kunde, har styr på penalhuset, ikke? Og der er jo tit en bestyrelse et af elementerne. Jeg tror, at vi skal prøve at kigge ind i, hvor er det, de her virksomheder sidder hen af, hvor kan vi få dem i tale? Fordi jeg er sikker på, at Tuesday Match skal nok blive ved med at få masser af kandidater ind, og som du siger, Hanne, der er jo masser, der uddanner sig om en, og nu tager jeg lige 3 dages uddannelse, så er jeg professionel inden for bestyrelsesverdenen. Så der er gået lidt inflation i det. Jeg tænker, det er der, vi skal kigge hen, og det er SMV Danmark, det er revisorer, det er advokater. Og kunne man så, Stefan, måske sammen, jer og os, tænke ind i at lave noget Tuesday pre-match, så vi måske tænker vores bestyrelsesmodningsproces ind, og de tanker, vi har sammen med jer, Stefan, og lave et eller andet, så vi legitimerer det, at for dig, der er i sonderingsfasen, eller dig, der har hørt fra din advokat, eller din revisor, eller din bank, at det er måske ved at være på tide, at du kigger ind i at skifte fætteren ud i bestyrelsen, eller få lavet en bestyrelse. Altså, det kunne være sådan nogle ting, jeg synes kunne være interessant, så I kommer ind på trinnet før, sammen med os måske. Helt bestemt, og man kunne godt gøre det ved at tage en dialog med dem i første omgang, eller samle dem og give dem noget information omkring, hvad for en værdi kunne man se ind i, hvis man gik skridtet videre og deltog. Så det synes jeg bestemt det synes jeg er en god idé. Lad os prøve at... Ja. Helt sikkert. Yeah. Det er jo en proces for rigtig mange virksomheder, især ejerledere, ikke? Som jo i nogle tilfælde også er flere, der skal tage en beslutning. Ja. Ja, er der nogen, der brænder med nogle spørgsmål, nogle gode idéer her på falderebet? I er jo altid velkomne til at række ud, og I er altid velkomne til at ringe eller skrive, eller på nogen måde komme tilbage til os. Så vi vil jo rigtig gerne udbrede vores budskab. Så det er velkommen til. Ja. Jeg synes, der er blevet præsenteret nogle rigtig gode idéer at arbejde videre med. Jeg tænker, Henrik, er det dig og Marlene, eller hvem der ligesom har stafetten videre på at se, om der er nogle ting, vi sammen med Tuesday kunne prøve at modne lidt videre? Ja, det gør vi. Stefan er på listen, så vi holder kontakten, så du hører fra mig snarest, eller min advokat. Ja, tak. Og det var ikke fordi, Stefan, du er selvfølgelig velkommen til at række ud til alle, men det er sikkert bare, at der er ingen grund til, at alle kommer med det samme forslag til dig. Nej, men har I nogle gode nogen, så som sagt, så er I altid velkomne til at... Men altså, og det er måske bedre, hvis I lige koordinerer internt med det, så hvis der er nogen, der lige sender noget afsted, så skal vi nok samle det op. Ja. Godt. Stefan, må vi dele din præsentation med deltagerne? Ja, det må jeg gerne. Det er så godt, og tak skal du have. Og nu er der jo også blevet optaget, det har Morten sørget for, så det bliver også delt med alle deltagerne bagefter. Jeg synes, det har været super spændende, en ny spændende måde at tilgå det der med at finde ud af, at finde det rigtige match. Det kunne der ligge rigtig meget i, men det er jo selvfølgelig en lang rejse, og virksomhederne er helt klart der den største udfordring ligger i at få dem til at føle sig klar til at gå ind i dialogen. Jeg tror, som mange har sagt, der er rigtig mange bestyrelseskandidater derude, så det er nok den anden del, der er den store hurdle. Så det vil være fint at arbejde med det. Jamen, jeg tror for at være helt ærlig, så tror jeg, at der er også mange virksomheder derude, de ved bare ikke, hvordan de skal finde hinanden. Nej, præcis. Nu kan jeg se, at Anne er med os. Jeg var også ude på DTU, og jeg tror, der var rigtig mange, der sad i det lokale og tænkte, hvor finder jeg nu de virksomheder, som kan bruge mig?
eller omvendt. Og det er jo så en af de ting, kan man sige, vi ikke kalder det en gordisk knude, men der er jo rigtig mange, som jo ikke har et netværk, eller som kan gå til en headhunter, eller som... der er også mange virksomheder, hvor de ikke slår det op, så det er jo noget af det, vi prøver at løse med det her. Ja, jeg kan se, at Anne, hun kom lige ind og markerede. Ja, men det er udelukkende fordi, at udover at jeg er på DTU, så har jeg tidligere været på CBS, og der ved jeg, at Center for Ejerledere har en kæmpe stor udfordring. Det er, at erkendelsen af, at man skal have en professionel bestyrelse, er sådan rimelig afmålt. Det er den ene ting. Den anden ting, der er en del ejerledere, som har lavet deres virksomhed, fordi de er flygtet væk fra noget, hvor de ikke skal styres mere. Og det at få en bestyrelse, det er egentlig præcis derfor, de er blevet selvstændige. Og så er det også nok en dansk tradition. Jeg ved, at Jørgen Jebsen, tidligere Deloitte partner, han plejer at sige, at vi lider af BMW-syndromet, og det vil sige, at i dag tror jeg, det vil være Tesla. Vi vil sige, det var, at når jeg og konen eller manden har fået en Tesla, så er vi tilfredse, så behøver vi egentlig ikke, at der er nogen, der blander sig i, hvordan vores virksomhed ser ud. Så på den måde, så er der bestemt et ikke erkendt behov. Og altså det ser man jo med mange andre ting, men der hvor vi har det største problem, som jeg ser det, det er faktisk det største ikke erkendte behov er i forhold til at have en ordentlig bestyrelse. Man kunne sige det samme om direktioner eller rekruttering, men her har vi virkelig et problem, og jeg tror det handler om, at når vi har nået en vis alder og har lært en del, så er der ikke nogen, der skal komme og lære os noget, og slet ikke en bestyrelse. Altså vi kan se nogle af dem, vi har haft med inde som casevirksomheder. Det er jo ikke mange, vi har, men vi har dog nogen med inde. Det tager nogle gange 2 år, før de har været inde og bare teste af, til at de så er rigtig klar til faktisk at sætte sig en bestyrelse, til trods for, at de har prøvet noget, der har været uforholdsmæssigt ufarligt, selv da de mødte Stefan eller Hanne eller Torben her. Så skal de alligevel bruge lidt betænkningstid, og nogle gange så er der stor uenighed i ejerkredsen. Men alt det her, det kender I jo indgående. Så jeg tror, vi løser det både med teknologi og med gode møder, som I faciliterer, Stefan. Men så tænker jeg i den grad også, at generationerne, der kommer efter os, og jeg tror bare, vi skal kigge sådan alle sammen 10 år bagud, så kommer der nogle generationer, der er meget mere parate til at tage rådgivning, som er opdraget af stærke forældre, som nogle af os, som faktisk lytter til rådgiver, og måske endda lytter særdeles meget til rådgiver. Så jeg tror, det også er et generationsskift, der skal til. Så kommer det til at gå rigtig hurtigt. Jeg tror, du har ret, og så tror jeg også bare, at vi må erkende i dag, at vi lever i en tid, hvor også små og mellemstore virksomheder bliver påvirket af, hvad der sker rundt omkring i verden. Med geopolitik, med toldsatser, med AI i en grad og i en hastighed, som de ikke gjorde før i tiden. Og hvor skal de spørge, hvor skal de få gode råd henne? Det kan de altså ikke få det hos deres advokat mere, eller hos deres gode venner udelukkende. Så det er også en af årsagerne til, at jeg tror, at mange af dem får behov for at få en dygtig bestyrelse ind. Og det kan vi jo heldigvis også se af bestyrelsesundersøgelsen, fordi startup-selskaber, de er jo langt mere klar til at indgå i den dialog om at etablere bestyrelser. Det kan vi se tydeligt, hvis man sammenligner med selskaber, der er under 50 millioner. Så der er ingen tvivl om, at der er noget generationsnød i det, hvad det hedder, og de er jo blevet modnet formentlig på en anden måde. Nu tror jeg vil respektere, at vi har en bagkant. Jeg synes, det har været super spændende, nogle gode indspark, og jeg håber virkelig, at vi kan komme til at arbejde videre med og få rækket mere ud til SMV'erne, måske finde noget samarbejde om at gøre det, og jeg er sikker på, at der er mange i boardpartner, der også kunne være interesseret i at være med i nogle af matchmakingene hos jeres lige, det er jeg helt sikker på. Jamen, og tusind tak, fordi jeg måtte være med i dag. Det har været spændende. Tak skal du have. Tak, Stefan. Ja. Meget spændende. Ja. I lige måde. Tusind tak. Ja. Tak. Hej hej. Hej hej. Hej hej.